som har skruet vores forventninger her i vejret. Nu skal vi se, om de også kan levere. Ikke mere snak. Nu skal de tredobbelte Danmarksmestre i Aktion Gellerup Sønder fra Herning-området, og de starter altså med deres rytmeserie. Og vi må sige, de er også favoritter igen i år, bedømt på deres forbundsmesterskaber, hvor de samlet over de to konkurrencer var 4,5 point bedre næsten end Team Gym Aarhus. Jo, og det man skal huske at lægge mærke til her med Gellerup Sønder, det er, at det kan godt være, at de har lagt i kakkelovnen til de store vilde spring og sådan noget, men de er også ufattelig flotte i deres rytmeserie, og det skal man slet ikke undervurdere. De er rigtig skarpe hele vejen rundt. Og for lige at fortælle, give lidt information om, hvorfor det er, at Gellerup Sønder de er så store favoritter, så er det faktisk fordi, at hele deres hold, undtagen 2, er på det danske seniorherrelandshold. Der er 2, som skal på verdensholdet, og dermed ikke er hjemme til at deltage til EM. Og så er der faktisk også en enkelt, som er med på det norske seniorherrelandshold. Så det er altså det er toppen af poppen også i Danmark, som vi ser her. Jeg ser også, de ligger ud med en meget rolig og god rytmeserie. Og igen, timing i deres øvelser, i deres bevægelser, det er utrolig flot. Det der super meget overskud i den araberstrak med hele. Og igen, hvis man også lægger mærke til, hvordan de holder deres opstilling hele vejen igennem bevægelserne, det kræver altså også, at man i rigtig lang tid har lavet de der bevægelser og fulgt hinanden. Ja. Det er meget svært. Og det bevidner jo også, at det er et hold, som også er i synergi, den måde, de laver rytme på sammen. Ja, man bliver jo helt betaget af at sidde og kigge på det her. Det er så flot. Ekstrem præcision i alt, hvad de laver. Det er meget imponerende. Og når vi når op til det her seniorherre-niveau, så er det lige præcis faktisk sådan noget som fodledene, som dommerne kigger meget efter. Det kan være lidt svært at se på lang afstand her, men umiddelbart virker det til, at det virkelig får de små detaljer. Tilskuerne op at stå her i Aarhus. De har været store i slaget Gellerup Sønder og lovet os det helt store show, men her giver de også svar på tiltale. De er klar til at forsvare det her. Ja, de er så klar. Det er super rytmeserie her. Vi så også et sværhedsmoment. Svendborg, de lægger ud med. Nu er der altså grund til lige at pusse brillerne derude og rykke lidt tættere på computerskærmen, fordi det her det er et af de højdepunkter, som mange har glædet sig til. Gellerup Sønder, som har lovet os et brag af en tur på banen. Prøv lige at sætte os ind i. Det er jo historiske spring, de lægger op til her. Hvad er det for noget, vi skal se? Vi kommer til at se en hel del, der kører ud af dobbeltstrækker og videre, og måske også nogen, der kører ud af strak fuld. Så det bliver vildt. Og det vil altså sige, at de når at lave 2 dobbeltroterende spring ned langs banen. Ja. Skal der skrives Team Gym historie denne her lørdag i Aarhus? Det giver Gellerup Sønder svaret på her. Starter med en holdomgang, der hedder Araber, Flik, Strak, Miller. Det er altså en dobbeltstrak salto med 3 skruer. Ja, starter godt her. Nej, hvor den blev løftet, den der. De ser lige så ubesværet ud, når de laver det her, som jeg sidder og drikker en kop kaffe derhjemme på sofaen. Og det er det, der viser, at man har trænet det mange gange. Meget imponerende holdomgang. Ja,
hvad skal det ikke ende til for det her Gellerup Sønderhold? Og nu skal de hen og lave en forlæns omgang, som inden at de slutter af med festfyrværkeriet til sidst. De skal også lige holde spændingen for alle os andre, der sidder og venter. Sådan skal det være. Og der er altså stående applaus fra Gellerup-hjørnet, som vi lige kan se her om bag skærmen. Det er fedt, og der er kæmpe stor opbakning til det her hold. Som altså er en af de største senior-herreforeninger med op mod 80 gymnaster. Senior-herregymnaster. Nej, det var godt. Det er lige Knut fra Norge, som redder sig igennem. Og sidste mand. Den er strakt. Sådan. Det er altså godt, at der står en madras nede i enden af den bane, for ellers så var de fortsat hele vejen hjem til Herning. Ja, altså vi ser lige her et par små fald, et par enkelte ting, som godt kunne have været bedre, men helt generelt en okay omgang. Og hvad er det så for noget magi, du siger, at vi skal glæde os til nu? Jamen, ja, jeg ved ikke engang, om man kan beskrive det med ord. Linje tilbage, op med fødderne, det bliver vildt nu. Det kan blive en verdenspremiere, det her, i en Team Gym-konkurrence. Nogle af de ting, vi skal se. Så glæder jeg derude. Gellerup Sønder med tredje og sidste omgang. Mikkel Schartz, der starter. En strak fuld. Og så kommer de altså. Det er godt reddet rundt. Ja, sådan der. Og den sidste og så mand. kommer Christoffer Krüger. Ja! Aarhus i gymnastik ekstase. Sindssygt, mand. Vanvittige detaljer. Og læg nu mærke til den sidste springer. Har I set det her før? Får vi altså Gellerup Sønder, de tredobbelte Danmarksmester ind for tredje og sidste gang til Kim Larsen. Det lader til at være en signatursang for Gellerup Sønder. Og efter at vi har været igennem præstationer fra 600-700 gymnaster den her lørdag, så slutter det hele altså i et brag på trampolinen med Gellerup Sønder her. Meget bedre punktum kan man næsten ikke få. Det kan man ikke. Og hvis jeg har hørt rigtigt, så forsøger de igen at lave en historisk omgang, som de også gjorde til senior nordisk mesterskaber sidste efterår i Island. Men det kommer jeg lige tilbage til, når vi når dertil. Først her altså over Pegasus. Og det er en overslag Randy. Super flotte spring. Ej, hvor var der overskud i den. Den sidste, den var kongegod. Så er vi i gang. Super holdomgang. Og igen, der er ro på. Der er super gode spring. Det giver så tid til at få trykket sig væk fra Pegasusen, og derved giver de så også masser af tid til at få startet rotationen først, før de begynder at skrue, og derved har de det her overskud og får det til at se så let ud. Og det er ikke let. Det er man skal lige vel nå at skrue 2,5 gange rundt, efter man har været inde og klappe på hesten. Så ja. Det er verdens bedste Team Gym gymnaster, der kan lave det her, og ingen andre. En omgang bliver altså på ren trampet nu her. Der ligger de ud med en Adi, som er hammergod. Så det er triple hoft out. Og de fortsætter. Nej, hvor er de seje. Og skal de have fuld hus? Nå, selvfølgelig skal de det. Høj klasse. Nej, hvor er det vildt at se det der. Læg mærke til det overskud, der er i de sidste. Det er så flot, det der. Nå, den historiske omgang, som jeg vil komme ind på, det er, at de til sidste senior nordisk mesterskab kørte en omgang, hvor alle 6 gymnaster lavede triple forlæns salto med 1,5 skrue eller mere.
Jeg har hørt, de skulle forsøge igen. Fordi de havde lidt fald på, i Island, så ja. De sidste 6 spring ved årets Danmarksmesterskaber i Team Gym skal vi have nu tilskuerne. Op og stå her for Gellerup Sønder. Den kommer. Og det var 1. Og 2. Nej, hvor er det vildt. Vild højde. Og 4. Nej, det med 2,5 skrue. Og den sidste. Det der, det er historie. Nej, hvor er det vildt. Tyngdekraften får altså lige en tur ud over sidelinjen der. Og læg mærke til her, der kommer 2,5 skrue på de sidste 2, og de lander super overbevisende. Det er simpelthen forrygende. Sikke en måde at slutte af på, og lægge mærke til trænernes reaktioner også.